Den lille pige er syg og bliver nødt til at tage på hospitalet. På hospitalet præsenterer lægen den lille pige for en ny ven, Bodybot eller BB. I stedet for at blive overvåget af en stor farlig maskine, bliver BB og den lille pige fysisk tilknyttet til hinanden, og derved kan man holde øje med hendes puls og temperatur. Men BB er også syg, så mens den hjælper pigen, må hun også hjælpe BB. Lægen kan give forældrene adgang via deres smartphone til et program, som kan forbinde trådløst til BB. På den måde kan den lille piges forældre altid vide, hvordan deres barn har det, også selvom de ikke er fysisk til stede hos hende. Udover at BB altid er til stede og holder den lille pige med selskab, kan BB også afgive hjertebanken for at berolige barnet, f.eks. når det er sovetid. Ved hjælp af en smartphone kan den lille pige kommunikere med BB, lære mere om hendes sygdom og spille spil sammen med BB. BB gør pigen opmærksom på, når hun og BB har brug for at tage deres medicin. BB: jeg tager mig af dig, du tager dig af mig.